Velkommen til endnu en video på min kanal. Nå, der er nok ikke nogen tvivl om, at der er ekstremt høj usikkerhed på aktiemarkedet i øjeblikket. Vi har jo den her krig mellem Rusland og Ukraine, der ligesom ligger og ulmer. Man ved ikke rigtigt sådan helt, hvad det kommer til at betyde. Indtil videre har aktiemarkedet i starten af krigen reageret rimelig kraftigt, men nu er det faktisk som om, at de mere eller mindre er nogenlunde tilbage på niveau. Men noget andet, der ligesom også hele tiden har ligget og ulmet, jamen det er jo den her frygt for rentestigninger. Og det virker altså som om, at det er blevet en realitet, og vi skal altså nok i hvert fald fremover se ind i et helt nyt billede. Den her stramning af pengepolitikken, altså det her, når man hæver renterne, jamen det har rent faktisk fået nogle dygtige økonomer til nu ligesom at råbe op og sige, at der rent faktisk er en chance for, at der om 1 til 2 år så vil være en recession i samfundet. Så altså med den her video her, hvad deres forudsigelser, hvis det bliver rigtigt, kommer til at betyde for dine aktier. Og artiklen, jeg har fundet frem her, hvor at der altså bliver snakket om den her mulige recession om 1 til 2 år, der står der altså i overskriften, risikoen for en recession om 1 til 2 år er steget betragtet. Og det vurderer Danske Banks chefanalytiker Michael Olaj Milhøj. Man kan sige sådan helt lavpraktisk, jamen så er en recession, det er sådan lidt forenklet en nedgang i økonomien, og ofte så er det beskrevet som en negativ vækst i BNP i mindst 2 kvartaler i træk. Men en recession er også blevet udlagt som et fald i den økonomiske aktivitet og stigende arbejdsløshed. Det, der er ret spændende i forhold til det her, når man snakker om recessioner og når man snakker om aktiemarkedet, det er, at de to ting, de hænger ofte sammen. Og det, jeg lige kan vise dig her, det er nemlig et ret spændende billede. Det er altså det amerikanske S&P 500 Index. Og prøv at se her, den blå streg hernede, det er indekset, sådan er det gået. Og det er, vi skal faktisk helt tilbage her til januar 1965, så det er altså de sidste mange, mange år, der er med her. Og den grå streg, eller de grå streg her, det er hver gang, vi har haft recessioner. Og I kan godt se her, at det virker som om, at der altid kommer en recession efter en aktietop. Og hver gang, der er en recession i samfundet, så går aktierne altså også ned. Det er i hvert fald sådan, det historisk set har været. Så vi kan se her omkring 1970, jamen, der var en recession, og her er aktien gået ned. Det er samme i 75, 80, ja, et par 80 må det være, osv. osv. Typisk når der kommer en recession i samfundet, jamen så påvirker det altså også aktiemarkedet, og det påvirker desværre markedet negativt, hvilket altså betyder, at det som udgangspunkt medfører et fald i aktiemarkedet. Yderligere så bliver det udtalt her i artiklen, at de nye inflationstal fra USA i tirsdags, jamen de viste altså den højeste forbrugerprisinflation i mere end 40 år, og det er altså ret sindssygt at tænke på, synes jeg, for at det er altså den højeste prisinflation sådan forbrugermæssigt de sidste 40 år. Og allerede herhjemme kan man jo også godt mærke, at inflationen virkelig har taget til, og ja, alle priser i supermarkeder, alting stiger bare ekstremt meget i øjeblikket. Og det sker altså samtidig på et tidspunkt, hvor den amerikanske arbejdsmarked det bare buller frem. Og kombinationen af det her stærke arbejdsmarked og en høj inflation, det betyder, at den amerikanske centralbank er begyndt at stramme pengepolitikken, forklarer han. Og man arbejder typisk med de her to begreber, som altså er en lempelig pengepolitik eller en stramning af pengepolitikken. Og en lempelig pengepolitik, jamen det er typisk her, hvor man ligesom sætter renterne ned, og det gør altså, at folk har generelt flere penge at bruge af, eller flere penge mellem hænderne. Man vil oftest måske gerne sådan sætte lidt gang i hjulene, sådan meget populært sagt. Og omvendt, hvis man altså har en stramning af pengepolitikken, så bliver renterne altså sat højere, det bliver dyrere at låne penge osv., og dermed bliver det altså også en strammere pengepolitik. Der er mange forskellige årsager til den her usikkerhed, som jeg startede med at sige, og der er jo blandt andet den her russiske invasion af Ukraine, men så er der også de her vestlige sanktioner og høje råvareprisstigninger, og det gør altså bare, at de her vækstudsigter de bliver værre og værre, de bliver i hvert fald sværere og sværere at vurdere. Og typisk er det sådan, at når samfundet de er i god vækst osv., jamen så er det jo ikke en recession, så er det det modsatte af en recession, men lige så snart, at vi ligesom er i en situation, hvor samfundet ikke er i vækst, så er det altså en recession. Men Michael han vurderer altså, at den amerikanske økonomi, de godt måske kan komme igennem med skindet på næsen, men de er så altså mere bekymrede for, at økonomien de kan holde sig oven vande efter de massive pengepolitiske stramninger i løbet af året. Og risikoen for en recession om 1 til 2 år er så altså steget betragteligt, hvilket også er det, som obligationsmarkedet signalerer i øjeblikket, forklarer han. Og grunden og det her, som der bliver nævnt omkring obligationsmarkedet, det er jo sådan, som udgangspunkt, så er det jo, at når renterne de stiger, jamen så begynder man måske at overveje, om det også kan være smart at have nogle obligationer i sin egen portefølje. Og det, man bare lige skal huske på i forhold til det, det er, at jo, det er smart, men så skal man være forholdsvis sikker på, at renten er nogenlunde stabil. Og det er den altså ikke i øjeblikket, for prøv lige at se her, hvad Fed de har meldt ud. Fed, det er altså den amerikanske centralbank, og de har altså været ude og melde ud, at i 2022, der kommer der formentlig 6 yderligere rentestigninger. Og så kan man se hernede, hvordan det ligesom har været. Det er jo ikke sådan ekstreme rentestigninger, men det er 0,25 point, som den her rente den er så afsted.
Men det er altså ret vildt, synes jeg, at tænke på, at de i hvert fald har været ude og meldt ud, at det ligner, at der kommer 6 flere rentestigninger bare i 2022. Og der er faktisk også nogle økonomer, nu hørte jeg Millionær-podcasten, der er altså også nogle af dem her, der ligesom begynder at blive lidt bekymret for, om det i virkeligheden er for hårdt, altså man strammer pengepolitikken for meget, ved netop på så kort tid at hæve renten, som man kan, som man altså gør. Og Fed, de forsøger selvfølgelig at hæve den her rente for netop at undgå sådan en ny finansiel krise eller en ny recession. Og spørgsmålet er bare, om det i virkeligheden i sidste ende kan lade sig gøre. Altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at råvarepriserne de stiger, og der er kun nogen eller en til at betale dem. Det er dig og mig. Det er altså forbrugeren, der ligesom ender med den regning. Og jeg kan allerede mærke det, når jeg går ned i supermarkedet, og det kan du formentlig også, at næsten alt det er altså bare steget i værdi. Og et sådan helt klassisk eksempel, jamen det er, hvis inflationsniveauet på produkter, de stiger rigtig, rigtig meget, og lønnen ikke følger med, så får man altså bare færre penge mellem hænderne, og dermed så er alting altså bare blevet dyrere i forhold til sådan helt klassisk normale husholdningsbudgetter. Og alt det her, det har selvfølgelig også en betydning for aktiemarkedet, og særligt, kan man sige, den her teori eller den her ting, som ligesom bliver meldt ud i artiklen, altså hvis der måtte komme en recession om 1 til 2 år. Det aner jeg ikke, om der gør overhovedet, men jeg synes, at der er nogle klare alarmklokker, som ligesom begynder at ringe det her med, at man hæver renten så meget, som man gør for netop at forsøge at undgå en recession osv. Og alle de her ting, de taler måske ind i, at der er nogle af de her fremtidsforudsigelser, som altså godt kan være rigtige. Hvis at der kommer en recession, så må man altså den lige antage, at aktiemarkedet også kommer til at falde. Og ligeledes, hvis renteniveauet det kommer til at stige rigtig meget også, ligesom at Fed de har varslet, så må man altså nok også antage, at aktiemarkedet sådan, i hvert fald generelt set, eller nogle aktier vil altså være hårdere ramt. Og det er jo særligt sådan nogle vækstaktier, som er ret hårdt ramt, fordi det er dyrere for dem pludselig at låne penge. Men der er også det her med, at obligationer på sigt måske godt kan komme i spil. Og så er man altså ude af den her situation, som vi har haft de sidste mange år, altså den her TINA-situation, altså there is no alternative. Og det har aktiemarkedet nydt rigtig, rigtig godt af de sidste par år. Og det er også derfor, at aktiekurserne, de bare er fløjet fuldstændig til værts, fordi folk har ikke rigtig kunne putte deres penge andre steder hen ind i aktiemarkedet. Hvis du havde mere end 100.000 kroner på banken, jamen så stod den og trak negative renter. Derfor, jamen så var der altså ekstremt mange mennesker på aktiemarkedet, nok også flere end dem, der måske selv i virkeligheden havde lyst til at investere i aktier. Når det så er sagt, så kommer jeg ikke til at ændre min egen strategi. Jeg kører efter det her dollar cost averaging. Jeg køber løbende op i markedet, uagtet om alt falder, eller uagtet om alt stiger. Fordi så får jeg hele tiden sådan en gennemsnitlig vurdering af markedet. Så jeg forsøger ikke at time markedet overhovedet ikke, fordi der er også den mulighed, hvis man nu sidder og tænker, det kan godt være, at der kommer en recession om 1 til 2 år, og man så snart hiver alle sine aktier ud. Jamen hvad så, hvis den aldrig kommer? Så er man måske gået glip af 2-3 års rigtig, rigtig gode tider på aktiemarkedet. Så i stedet for at sidde hele tiden og forsøge at time market og så videre, så vil jeg i hvert fald bare hellere løbende købe op. Men derfor er det jo stadigvæk mega, mega spændende og rigtig relevant, synes jeg, ligesom at holde øje med sådan hele, kan man sige, det økonomiske perspektiv, og særligt, hvilken indflydelse det altså så potentielt set har på aktiemarkedet. Hvad tænker du derude? Altså, hvad er vi ved at løbe ind i en økonomisk recession, og hvad tænker du om de her højere renteniveauer? Er det noget, du frygter i forhold til dine aktier? Jeg vil meget, meget gerne høre alle jeres kommentarer og idéer omkring det nede i kommentarfeltet hernede. Hvis du fik noget af dagens video her, så ved du, at jeg vil blive ekstremt glad for, hvis du gider like videoen. Og hvis du godt kan lide det, jeg laver på kanalen, så husk lige at trykke subscribe, for så kan du aldrig glippe af de nyeste uploads på min kanal. Tusind tak, fordi du gad at se med her i dag, og så har jeg ikke så meget andet at sige. Andet blot ses til min næste video.